Denne video handler om standardnormalfordelingen og den sammenhæng med en vilkårlig normalfordeling. Og vi ved jo, at tæthedsfunktionen for standardnormalfordeling betegnes med lille 4x, og den er jo givet ved 1 over kvadratrodet 2pi gange i minus en halv x i anden. Tilsvarende har vi, at tæthedsfunktionen for en vilkårlig normalfordeling med middelværdi my og spredning sigma kan skrives som 1 over sigma gange kvadratrodet 2pi gange e i minus en halv, og så en parentes x minus my delt med sigma i anden. Og det første, vi vil gøre, det er at finde en sammenhæng mellem lille phi og lille f, altså tæthedsfunktionerne. Og det gør vi ved at udregne lille phi af x minus my delt med sigma. Og så skal vi jo indsætte herop, så får vi en del med kvadratrodet 2pi gange e i minus en halv. Og så i stedet for x skal jeg så indsætte det, der står her, det vil sige den her bryg x minus my delt med sigma i anden. Og nu sammenligner jeg det, der står her med det, der står her. Og der kan jeg jo se, at det, der står her, det kan jeg få ved at gange det her med sigma. Det vil sige, hvis jeg ganger den her ligning med sigma på begge sider, så får jeg præcis det her. Og det må så betyde, at det, der står her, det må være sigma gange lille f af x. Og jeg kan jo så sige, at jeg nu har fundet den sammenhæng, at lille f ved at nu at dividere med sigma, så bliver det så altså 1 over sigma gange lille phi af x minus my delt med sigma. Så det var altså sammenhængen mellem tæthedsfunktionerne. Og det kan vi bruge til at finde en sammenhæng mellem fordelingsfunktionerne. Og den sammenhæng, der gælder der, det er, at fordelingsfunktionen for en vilkårlig normalfordeling, store f af x, er det samme som fordelingsfunktionen for standardnormalfordeling af x minus my delt med sigma, hvor my og sigma selvfølgelig er middelværdi af spredning for den normalfordeling, som store f repræsenterer. Og hvordan kan vi så bære os ad med at vise det her? Jo, der er det jo det, at fordelingsfunktionen for en vilkårlig normalfordeling, den er fastlagt ved to ting, nemlig at værdien i my, det skal være en halv. Det vil sige, at vi kender altså en funktionsværdi, og den anden ting, der skal til for at fastlægge store f, det er, at vi ved, at differentialprocenten skal være lille f. Så altså man kan sige det på den måde, at fordelingsfunktionen er det en stamfunktion til tæthedsfunktionen, hvis værdi i middelværdien præcis er en halv. Så det vi altså skal kontrollere for at bevise det, der står her, det er altså den funktion her over på højre siden, at dens værdi i my er en halv, og at hvis jeg differentierer den, så får jeg lille f. Det er jo klart, at den første betingelse er meget nem at kontrollere. Der skal jeg bare erstatte x med my, så står der my minus my delt med sigma, og det er jo store phi af 1,0. Og da standardnormalfordelingen har middelværdien 0, så er det her virkelig en halv. Så skal vi så prøve at se, hvad sker der, hvis vi differentierer den her funktion, der står over på højre side. Og der er det jo sådan, at det er jo en sammensat funktion, hvor den ydre funktion er stor phi, og bruger vi kædereglen, så ved vi, at
sådan en sammensat funktion, der skal vi altså differentiere den ydre med den indre indsat. Sådan der. Og så skal vi så gange med differentialkvotienten af den indre, altså at x minus y delt med sigma differentieret. Og der kan vi lige prøve at lave en lille mellemregning her, at x minus y delt med sigma, det er jo faktisk det samme, hvis jeg splitter brøken op i 2, så kommer der til at stå x delt med sigma minus y delt med sigma, og det er jo det samme som 1 delt med sigma x minus y delt med sigma. Det vil sige, at det er faktisk en lineær funktion med hældning 1 over sigma. Så det vil sige, det der står her, når jeg differentierer sådan en lineær funktion, så får jeg jo hældning, altså 1 delt med sigma. Godt. Nu ved vi jo, at når jeg differentierer stor phi, så får jeg jo lille phi. Det vil sige, at der kommer til at stå lille phi af x minus y delt med sigma, og så gange 1 delt med sigma. Og så prøver vi at kigge, hvad var det, vi fandt ud af før. Ja, der fandt vi ud af det, der står her. Altså at 1 delt med sigma gange lille phi af x minus y delt med sigma, det er det samme som lille f af x. Så har vi jo så vist den anden del her, at når jeg differentierer den her funktion på højre side, ja, så får jeg lille f. Og dermed har jeg godt gjort, at den her funktion faktisk må være fordelingsfunktionen for den normalfordeling, der har middelværdi my og spredning sigma. Og den sammenhæng, der står her, det er faktisk den, der bliver brugt, når man skal undersøge om en fordeling er normal, fordi store f af x, det er jo det samme som sandsynligheden for, at vores stokastiske variabel antager en værdi, som er mindre end eller lige lille x. Og bare for tydelighedens skyld, så vil vi så skrive lille t i stedet for x. Så skal jeg selvfølgelig også gøre det over på den anden side af lighedstegn, så står der så t minus y delt med sigma. Og det her, det er præcis bogens udgangspunkt for undersøgelsen af, om et observationssæt er normalt.